Hej gutter! Vi skal spille Slender. Ja, det er vores første video. Nu sætter du lige fraps til, når jeg siger boop. Boop. Sådan. Og det er et singleplayer-spil, som vi sikkert ved. Så Ludovic, han styrer, hvad det hedder, musen, og jeg styrer tastaturet. Okay, let's begin. Så, okay. Nej. Jeg har ikke spillet det her før. Det er Wilhelm. Jeg har spillet før. Tyggegummi? Nej, det er ikke. Slender. Du skal ikke pille mig i næsen, det gør jeg selv. Ej, hvor er det nice. Okay. Hvis du følger stien, så kommer der sikkert et træ. Ja. Har man ikke en form for en pistol, maskingevær eller sådan noget? Nej. Der er faktisk en mode, så sådan en mod, som man kan købe. Der er et træ derinde. Pistol, ja. Skal der Wilhelm? Nej, man skal lade være med at løbe, når man har jo ikke evig løb med. Eller, jo, man har en sådan, så siger den, som en eller anden superhelt. Ikke sikkert. Der er rundt om træet. Okay. Ikke mig, der styrer. Jo, der er. Du skal jo også styre. Ja. Nej, rundt om træet. Jeg ved, der er papir her. Jeg ved det bare, ellers ville det ikke være så tykt. Ja, det skal bare være der. Hvis det ikke er der, så er det noget. Nej. Det er der ikke. Seriøst? Ja. Hvor skulle det næsten være? Ja, men vi går videre på med, at det kan være, at vi møder Slender alligevel. Men ikke for det der. Der er ikke noget papir på det. Okay. Det har jeg lært fra YouTube. Jeg har ikke lyst til det her. Seriøst, jeg er ikke om det bare endnu. Det er fordi, du aldrig har prøvet det før. Hvor er der et dumt træ? Seriøst? Nej, hegnet. Skal jeg gå hen til hegnet? Nej, lad være. Ud til noget. Der er 2 hus. Ja, en bil, den tager vi. Hvor gør du det? Jeg sprinter lige lidt. Tjek om der er en på bilen der. Ikke her. Nej. Jo, altså. Ikke her. Helt seriøst, hvorfor gør du hele tiden det der? Der er et papir der. Her? Nej, den anden vej der. Got it. Det er lidt. Hvorfor begynder han at trække vejret nu? Lad mig være. Okay. Jeg ved ikke helt præcis, hvad jeg gør. Sprinter vi? Lad være med at kigge ned, så når man kigger op ad hende. Hvorfor er det så uhyggeligt? Der er tunnel. Nej, ikke tunnel. Det er jo ikke farligt. Det er bare en hvid mand med en ble på hovedet. Kig efter et papir. Det er lidt bange. Okay, jeg er rigtig bange. Kig også på den anden side. Jeg er rigtig bange. Den kommer til os. Vi er lige her. Ikke sige det.
Kom og tag os. Nej, så kommer han. Jeg prøver bare at lave lyde, sådan den kommer. Jeg må sgu da snart komme. Det er bare også, der er mega dårligt spil. Jeg har aldrig prøvet det før. Altså, jeg må godt nok være dårlig til at gå over det der skov. Ham der Slenderman har stadig ikke fundet os. Vi er bare en lille pige. Haha. Tag den lille dumme Slenderman. Han er ikke lille, han er meget høj faktisk. Ja, okay. Men han er stadig mega ude. Og prøv at se de der træer. Og jeg havde sød på hånden. Hegnet. Er vi på hegnet? Vi må ud. Ja, ja. Kommer han bagved os? Ikke kig bag dig. Han var der. Jeg må kigge i jeres bag. Han er stadigvæk. Han er her ikke mere. Bare rolig. Lad nu være. Jeg er ikke bange. Kom og Jess. Han er bare en idiot. Vi betjener ikke det her. Hvor er han også så uhyggelig og sådan noget. Jeg kan ikke lide det her. Der er window. Jeg er simpelthen bange lige nu. Ikke kig bag dig. Så dør vi. Lad være med at gøre det. Jeg har lidt. Okay, jeg kan vælge. Jeg er lidt bange. Jeg kan ikke se noget. Nej, jeg var lykkelig allerede ved at gå ud. Det må ikke ske. Altså lygten, den kan godt gå ud. Jeg kan kun få noget papir. Ikke kig bag dig. Det er noget. Og så når du kigger foran dig, så er han der igen. Men jeg har kun set dem én gang. Hvad er det? Indre. Er det ikke hegnet? Har pismagt, og det er huset. Nej. Ja. Og nu kommer hegnet tilbage. Den her vej. Jeg gider ikke, hvad det er. Jeg er bange for ham. Kom nu, tag os. Der er papir. Nej. Skal jeg se det? Ja. Ja, så vi fik det. Det var ikke så svært. Ja. Lad nu være med at kigge ned. Jeg kigger så. Han findes jo ikke. Jeg er bange. Har intet. Så der. Jeg må faktisk. Nej. Kom nu bare, Slenderman. Det er ikke et sjovt spil. Jo, det er det faktisk. Man får et stort chok. Hold da op, mand. Må du godt kigge bag ved mig? Nej. Var han med? Nej. Der er et til papir. Og vi er gode. Jeg har fundet 3 papirer. Ja, der er næsten.
8 ud af 3 ud af 8. Mangler kun 5. Han er bag os. Jeg ved det. Du kigge bag ved mig. Nej. Hvorfor ser du helt om det? Okay, jeg tør heller ikke. Jeg er bange. Hvornår kommer vi ind i hans hus? I skal ikke tale lyde. Det er også dejligt med noget god musik, når man er bange. Jeg tror på, at han næsten ikke havde meget lyst. Hvornår kommer han? Han er bange for os. Han er bange for os. Ja, vi er så sej. Han tør bare ikke komme frem. Er det ikke rigtigt, Slender? Sig ingenting, hvis det er rigtigt. Det er nok rigtigt. Er vi ikke snart? Hvad har det? Han er så uhyggelig Slenderman. Jeg må slutte ved at gå ud. Ja, han må næsten bare til os. Slukker lidt. Vent dog. Vi gjorde det, venner. Sådan, gutter. High five. Og så os to. Jeg har fået traumer. Ja. Men det var det for den her episode i dag. Vi er ikke piger. Vi skal også prøve balls. Han mente det ikke. Men altså, det var det for den her episode, gutter. Åh, mine klunker. Jeg aner ikke, hvorfor de går bare mega næsten. Nå, men altså, Vi skal også bruge balls. det var det for den her gang, gutter. Det var det for den her gang, gutter. Vi ses en anden gang. Vi skal også bruge balls. Hvad hedder det så? Bars. Balls. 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 Hej, hej. Ja. Sidst du hej. Ja. Men det var det for den her episode. Håber I kunne lide den. Like, hvis I kunne lide den. Og subscribe. Ja, subscribe, hvis I rigtig godt kan lide os. Altså, på den måde. Men altså, vi er ikke bøsser. Nej. Vi er heller ikke piger. Nej. Det kan I også læse. Ja. Nå, men se senere. Yeah. Like og subscribe, og sidde og skrive en kommentar. Altså, hvis den var god. Ja. Ikke skrive en kommentar, hvis den var dårlig. Ja. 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 Hej. Hej. Hej.